Hej alle sammen og velkommen til en video, der skal jeg spille GTA 5. Og i dag vil jeg faktisk også gerne prøve at køre en politibetjent ned. Så lad os lige køre. For jeg skal køre en politibetjent ned, så skal jeg jo dræbe nogle folk, så en politi kan komme. Eller jeg kan også gøre sådan noget. Så ups. Tag min telefon op. Og så skal jeg lige ringe til politi, så de kommer. Så venter vi. Hello, this is 911. What emergency service do you require? Så går vi ned ind til politi. Police officers are en route to your current location. Og jeg skal lige se mine pistoler. Jeg har en pistol, og så har jeg en, jeg kan ikke huske, hvad den hedder i hvert fald. Den der, jeg ved det ikke. Men det der, det er i hvert fald et eller andet. Og det er den, jeg bruger i dag. Jeg har farven lyserød. Jeg kan godt, min yndlingsfarve, det er faktisk lyserød. Okay, lad os gemme os. Jeg skal lige finde ud af, hvor de kommer fra. Det er ikke bag mig fra. Bagfra. Nej. Godt. Fordi hvis... Hvor er det? Du er noget underligt. Der. Klar. Så skal jeg lige tage den speed, det bliver hyggeligt. Fuck, 3 stjerner! Det var ikke godt. Kom fuck med. Så kører vi. Det er faktisk første gang, jeg kører en politibil. Fuck. Ja. Så det er nok derfor, jeg kører. Altså, nogle gange er jeg dårlig til at køre, når jeg er nervøs. Jeg er alt for meget nervøs. På grund af, det kan godt være, at jeg dør. Så ja, det er nok derfor. Men efter det, så vil jeg gerne prøve at... Så drejer vi lige den vej. Så en stjerne, de forsvinder. Jeg skal bare, jeg ved det ikke. Jeg skal bare gemme mig et eller andet sted. Så ja. Fuck, flyt dig. Kan du se, der er politibil efter mig for? Nej! Jeg er så meget død. Ja. Kom ind. Kør. Så kører vi. We have got a suspect in a vehicle. Lad os lige gøre sådan. Kan vi ikke? Jo. Så kører vi hurtigt, faktisk. Jeg slipper snart af med politi. Det gør jeg. Håber jeg virkelig. Ja, det gør jeg. Se, det forsvinder snart. Kæft, hvor er jeg god, mand. Jeg dræbte 2 politibetjente. Og så er jeg væk med 3 stjerner politi. Så kæft, det er fedt. Nej, det er ikke fedt, det her. Det er ikke godt. Nej, lad være med at køre noget ind. Noget for helvede. Så kør. Fuck. Kør. Kør bare den vej. Slapper snart af, men håber jeg. Lad være. Godt. Dispatch, you have a location for the suspect. Så kører vi den vej. Ej. Eagle 1, we can't see him. Okay. Nu kører der. Altså, jeg ved ikke helt, hvornår de forsvinder, men det må det altså gøre snart. Fuck.
Så kører bare der vejen. Ui. Sådan. Ej. Så kører vi. Så kører vi bare den vej. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Det er også i orden. Yes. Jeg løber snart af, men... Jeg kører bare den vej. Selvom jeg ikke engang ved, hvor jeg skal hen. Nej. Godt. Så. Stopper vi lige her. Eller, vi kører bare lige, sådan det kan finde os. Tak fordi I så med. Like videoen, subscribe. Og skriv en kommentar, hvad jeg skal lave næste gang.